I dag er det Daniels fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. I går var det Daniels fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave for, som han har ønsket sig om. Med dejlig chokolade og kager til. Hej Daniel. Tillykke med fødselsdagen i går. Jeg er ked af, at jeg ikke kunne være der, så nu laver jeg lige den her fødselsdagsvideo i stedet for. Daniel Lindborg, 20 år gammel. En vigtig person i mit liv. Åh Daniel, hvor jeg dog savner dig, din humor og dit smil. Hvor er du, Daniel? Hvor er du i min hverdag? Hvor er du i mit liv? Nok om dig, nu lidt om hvad jeg laver i disse dage. Jeg har mit hold, der står der, og vores skuespillere, der står der. På MSB har vi i gang i et musikvideoforløb. Jeg skal stille mit ur. Kan du se, Daniel? Og der kom min måge. Det der mågen, fuck mågen. Den er også sådan. Og som du kan se, så har jeg fået den vigtige rolle at passe på tingene. Ja, det er mit job, det er at passe på tingene her nu her, så hilarious. Så nu er vi lige i gang med at filme en lille film. Det er vores skuespiller, Hilarious, og Oscar, kameramand, og Martin, instruktør. Lars, der går der, er lysmand. Vi er assistent. Så er der mig. Jeg er stadig ikke nogen betydning for rolle andet end på løgne tingene. Så Daniel, så er vi så oppe ved Agnete Havmand, og her skal vi filme noget spændende noget. Lad mig lige tage dem hen i gang. Det er i gang med at instruere nu her, og så der kommer lige meget. Og ellers så har jeg stadig den meget vigtige opgave, at jeg skal holde styr på tingene, så det er utroligt fedt. Jeg er i byen. Jeg filmer med MSP. Jeg hygger mig sammen med mine nye studiekammerater. Tager billeder af naturen. Har haft roomie aften. Tager billeder af Signe, der sover. Fejrede min fødselsdag. Jeg arbejder fuldtid på TV Tonic, hvor jeg blandt andet var ude og optage Skanderborg Gymnasium, så vi så godt hinanden. Jeg har også taget et lille eventpige-vagt en gang imellem, hvor jeg har tegnet små børn i hovedet. Og sidst er du gået glip af mig i et lækkert kyllingekostyme i Silkeborg. Men jeg savner dig fandme meget, Daniel. Kan vi ikke finde ud af et eller andet i påskeferien? Vi skal simpelthen finde ud af et eller andet, for jeg savner dig fandme.